Kom så. Er du dygtig? Du er dygtig. Kom. Kom, Ida. Kom så. Kom så. Ida. Ida, kom nu. Kom så. Ja, kom så. Kom så. Kom. Du er dygtig. Ja, du er dygtig. Hej. Hej. Ja. Det var flot. Hvor går du hen? Hvad tog den? Musen. Musen. Hej. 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 Det var så sjovt. Hvad? Hej. Er det hårdt? Er det så hårdt? Kom. Kom. Ida. Ida. Ja, kom. Kom så. Kom så. Kom så. Kom så. Kom så. Hej. Skal vi lige tage det gylde væk? Hej, hej. Hej. Triller du om på ringen, eller vinker du bare? Vinke, vinke. Vinke, vinke. Kan du vinke?